Hej, det er Henrik Andersen her. Jeg valgte at starte på Tænk dig til resultater, fordi at jeg havde en frustration over ikke at kunne sætte mig min retning, ikke kunne finde min retning, manglende fokus og manglende værktøjer til, hvordan jeg skulle komme videre og skabe nye og forbedrede resultater. Jeg har tidligere deltaget i forskellige foredrag og læst diverse bøger om handlekraft, men det er egentlig resulteret i en masse gode noter og ikke rigtig nogen handling. Så kan man sige, så kommer man ikke så langt med det. Og i starten havde jeg faktisk lidt svært ved at få defineret, hvad er det for nogle mål, jeg skal sætte mig. Men efterhånden så har jeg fået sat tre mål. Et for min virksomhed, et fysisk mål, og så har jeg lavet et målkort for min mentale tilstand. Så jeg er vel egentlig kommet godt på vej efterhånden. Og det bedste, jeg har lært ved forløbet indtil videre, det er, at enhver situation er en ny mulighed for at være lige præcis den person, som jeg ønsker at være. Og så samtidig har jeg fundet mit glade, positive, motiverende sind igen, som nok har været skubbet tilbage i en årrække. Så det er sindssygt fedt at være back on track. Og ham gider jeg sgu godt at være fremadrettet også. Så det er nok egentlig det bedste, der er sket længe. Det bedste råd, jeg kan give, sæt tid af til personlig udvikling, så du kan blive den bedste udgave af dig selv. Gør, hvad der inspirerer dig. Skab dine egne omstændigheder. Og husk på, hvis du tvivler på dig selv, hvis du tvivler på, om andre gider at høre din mening, om du tør gøre noget nyt og komme ud af komfortzonen, så kan jeg kun sige, rejs dig op og byd ind. Sæt dig selv i scene. Der er ingen andre, der gør det. Det var ordene herfra. Glædelig jul. Moin.